Hvem er det, der er ude at køre bil? Hallo. Hallo. Hvad er det for en Jamen, mexikaner? 5 kroner, at du kommer med hjem til Danmark. Snart! Faktisk. Hallo. Nu er en krabbe. Den kan jeg gøre det på. Ja, lol. Vi dykker yoga af mig, Møller. 6 Jeg kan nå at blive færdig her. Hvad fuck er det der? Vent lidt. Jeg kigger op, så mit navn stod. Hvad Nej, sagde jo. han? Hvad sagde han? Hvad sagde han? Fuck, hvor er det? Nej, ikke den. Ikke fucking den. Okay, den mest afslappede type nogensinde. Hold nu, det kæft, mand.